Jeg hedder Rasmus Palsgaard, jeg er 34 år, jeg er uddannet journalist, og mit speciale er gastronomi. Jeg skriver om mad og vin for magasiner i ind- og udland, og så driver jeg min egen hjemmeside, der hedder feinschmeckeren.dk. Min interesse for gastronomi har på en eller anden måde altid været der, siden jeg var barn, og det har ligesom fulgt mig hele vejen op igennem min ungdom. Og på et tidspunkt så blev jeg meget fascineret af de her madanmeldelser, Michelin-stjerner og gourmet-restauranter. Og det var der, jeg besluttede, at jeg skulle skrive om mad og vin. Og så søgte jeg ind på Journalisthøjskolen, og så er det ligesom gået step by step derfra. Jeg ser egentlig mange ligheder mellem fine dining og god påklædning. Igen så er det den her sans for detaljen, og vælge den rigtige råvare. Det er jo også noget, som går igen i tøj. Det skal være noget, der falder flot. Det skal være noget, der har en god holdbarhed. Noget, som også ser godt ud, når du har brugt det 50 gange. Og så er det jo den her sans for detaljen, og sikre sig, at syningerne er lavet præcist, at jakken falder flot, både over skuldrene og ned over brystet osv. Så jeg ser mange sammenhænge, og så synes jeg også, at et gourmetmåltid er en perfekt anledning til at klæde sig pænt på. Min filosofi i forhold til beklædning, det er, at det skal være god kvalitet. Det skal passe godt, og det skal passe til den person, man nu engang er. Man kan finde rigtig dyrt tøj fra dyre brands, som hverken er særlig høj kvalitet eller som sidder særlig godt. Der er jeg meget mere optaget af at finde de gode materialer, som passer godt til den jeg er og hvordan jeg nu ser ud. Jeg tror, inden man sådan for alvor begynder at sætte sig ind i, hvad godt tøj er, så har man jo en idé om, at det er noget, man finder på en bøjle i en butik. Og jeg har bare kunnet konstatere, at det er utrolig svært, selv når du køber et dyrt jakkesæt, at finde noget, der passer godt. Jeg har altid godt kunne lide at motionere, og det, at man afviger bare en lille smule fra normalen, gør, at det faktisk er virkelig svært at finde noget. Noget, som også måske har frustreret mig en smule, det er, at mange af de stangvarer, man kan finde, er meget præget af en bestemt mode, som eksisterer på et bestemt tidspunkt. Eksempelvis, at noget skal sidde meget stramt. Og det betyder, at man må gå på kompromis med, hvad stoffet er lavet af, så skal det lige pludselig have stræk, for at man kan have det på. Og når man så lige pludselig opdager, at der er andre muligheder, så er det en helt ny verden, der åbner sig. Altså, jeg er nok ikke mere original end så mange andre, og der er ingen tvivl om, at det er en karakter, som James Bond har inspireret mig, både hvad angår tøj, ure, biler osv. Jeg synes, det her univers med butterflies og det at være velklædt i det hele taget, det dragede mig. Og så er jeg også af den overbevisning, at det er altid godt at dresse op, når man skal noget. Det er en måde at vise på, at man har set frem til noget, at man ser frem til at være i nogen andres selskab. Og så synes jeg, at klassisk herretøj symboliserer noget vigtigt. Det er, man værner om nogle teknikker, nogle kvaliteter, en måde at klæde sig på, som jeg personligt værdsætter rigtig meget. Der er flere ting, der har gjort, at jeg er rykket mere over i målsyet tøj frem for det, man kan finde i en butik. Og der er dels det visuelle, at jeg synes, jeg ser bedre ud i noget tøj, der er lavet til mig. Og så er der noget komfortmæssigt. Man har det simpelthen bedre, man kan bevæge sig meget mere frit, når man har tøj på, der er syet til en. Noget af det, jeg især værdsætter ved at handle hos Mont, det er, at jeg altid bliver mødt af et passioneret personale. Personer, der ved, hvad de taler om. Personer, der brænder for at klæde andre mænd godt på. Og det bliver ofte mere en dialog, end det bliver en medarbejder, der fortæller kunden, hvad der er rigtigt og forkert. Og det er jeg personligt rigtig glad for.
Så en af de steder, hvor jeg synes, at Mont virkelig adskiller sig, det er på personaledelen, at man får en virkelig god kundeoplevelse. Man føler, at man selv har været med til at træffe nogle valg, når man går derfra. Og når vi så ser på selve produktet, jamen så er det også bare super høj kvalitet. Noget andet, jeg også værdsætter rigtig meget ved at handle hos Mont, det er jo det her hav af muligheder, der er for os selv at tilpasse tøjet og tilbehør og så videre til min smag. Og selvfølgelig igen, hvordan min kropsform nu er. Og det synes jeg er ret unikt. Hvis jeg skal fremhæve noget, som jeg virkelig er begyndt at sætte pris på de seneste år, så er det et par bukser, der sidder rigtig godt. Med plads i benene til, at man kan bevæge sig, til at stoffet kan falde flot. De sidder forholdsvis højt, uden at stramme. Jeg synes virkelig, at have et par flotte bukser på, det giver selvtillid og velvære på mange niveauer. Ja, en typisk dag i mit liv kunne starte med, at jeg får serveret mad for mine børn og afleveret dem i børnehave og vuggestue. Og så kunne jeg finde på at sidde og skrive lidt, få klaret nogle artikler i løbet af dagen. Det kunne være, at jeg tog ud til frokost og besøgte en ny restaurant, som jeg skulle omtale. Og så er det også vigtigt for mig i løbet af en dag og ugen i det hele taget at få motioneret. Når man lever af at spise, så er det ret fint også at have noget, der står lidt i kontrast til det. Og heldigvis så elsker jeg at træne, og jeg har kastet min kærlighed på CrossFit, som for mig er en træningsform, som er sjov, effektiv. Man lærer at bruge sin gamle krop på mange nye måder. Så for mig vil en typisk dag bestå af noget stillesiddende arbejde, tage ud i byen, opleve noget madrelateret, få bevæget mig. Jeg kan godt lide den der balance i tingene, så man kan blive ved med at føle sig godt tilpas gennem hele livet. Det er jo en helt vild udvikling, som Danmark og måske især København har været igennem de seneste 20 år. Hvis man kigger 20 år tilbage i tiden, så var der ingen, der rejste til Danmark for at spise god mad. Det fandtes nærmest ikke, med nogle få undtagelser. Noma er selvfølgelig en hjørnesten i den fortælling. Den her tro på og vilje til at genopdage Danmark som råvarekammer og lysten til at gøre noget med det frem for bare at importere råvarer er jo noget, som satte Danmark på verdenskortet sidenhen Norden. Og siden da har rigtig mange andre lande jo, fulgt trop på den filosofi, som handler om at bruge det nære, sætte pris på det, vi har, frem for at gøre det, man altid har gjort. Det, som jeg også oplever, det er, at mange udenlandske gæster også sætter pris på den her enkelhed, at det hele ikke er overgjort. Altså, det er jo også det dansk design er kendt for, at der er en rød tråd i det, at man prøver at skære ind til benet, og virkelig vise kvaliteten af de enkelte råvarer, som man nu arbejder med. Så det er i hvert fald noget af det, som har været med til at gøre dansk gastronomi så interessant for udlandet, som den er blevet. Hvis jeg skulle herfra i morgen, så tror jeg, at den ret, jeg ville drømme mest om, det var en helt dampet pighvar med en sauce hollandaise eller beurre blanc. Måske lige med en håndfuld østers inden da. Det tror jeg vil være mit absolutte drømmemåltid.